2 gange pengene lige ud for Niels Christian Hansen. Det er det afsted til 10. og sidste opgør. God start mellem heste for nummer 3, Woody Simoni, som uden tøven tager en længde på de indvendige ud fra os. En god start for nummer 4, Komet Elkær. Sat lidt af i sporene 5 godt grit for Tom Olsen ned og vende bagerst i feltet. Også fortsat ud i sporene nummer 8, Call Me Bagnely. Call Me Bagnely ser ud til at blive forsøgt fremad, eller gør den Mads Petersen forsøger at hale i land bag Call Me Bagnely efterhånden, så den samarbejdsvilje, så ender den ned sidst i feltet. Oppe foran nummer 3, Woody Simoni, fuldt af 2 No Go, derefter udvendig rejse til nummer 4, Komet Elkær.